Halløj, og velkommen til. Der startede den nye Wild Week, så det vil sige ikke mere ild. Og det er jeg pissehamrende glad for at holde fast og irriterende. Og ikke nok med det, så der også kommer nogle nye challenges, som skal vi også lige kigge på. Ikke at de er så vigtige, men det der er sådan med temaet den her gang, det er fiskeri, simpelthen. Det kan jo grund til, at jeg tager fiskstik på, og jeg har lige fundet på nettet her, hvad det var der helt præcis, sådan, hvad det har med at gøre. Fiskehullerne. Førhen, der havde de 1-3 uses. Nu har de 3-6. Og så der spawner de mere. Der står der 80% chance for, at de spawner. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Altså, de kan vel spawn alle steder i vandet. Det ved jeg ikke. Der er et større chance for det. Og så er de sjældnere fisk. Så hvis man skal klare sin fiskebog, tænker længe denne sæson, så får man dem oftere nu. Og så giver fiskespots kun blå våben op efter, når det er, man får våben. Så du kan ikke få en grå AR, for eksempel. Du vil få en guldpump, måske. Eller i hvert fald en blå pump. Så meget bedre, end det andet, der var sidst, fordi det var sjovt lige en dag at prøve at lege med ild, men så blev det også hurtigt irriterende. Specielt når serverne begynder at lagge, det var det værste ved det. Men det gjorde det konstant, og det var hver eneste game. Så det er heldigvis væk nu. Og den ene, det er simpelthen at catche fisk, eller fange fisk, hvor man skal fange 50 på et stage, så det er 250 i alt. Og så de her i sådan nogle stages, andre stages, hvor den første dag, der skal have heal i stormen, bare et health, så på bandage eller hvad man siger i stormen, og så skal jeg aktivere en rift til at købe den hos en karakter, som det er kun dem her der. Nej, det, man kan også være ras, så også man kan være andre, måske man kan være flere end dem der i hvert fald. Ja, ras kan du i hvert fald være. Jeg ved ikke om du kan være andre. Det er også en måde. Lad os bare komme i gang. Så ild, det spreder sig stadig ikke lige så meget, siger de. Og det skader dig lige så meget. Men flærgården er væk, og de er tilbage til normale spawnprocenter med buer, flamebuer og sådan nogle ting. Så det er ikke alle, der er det rundt med det. Og det er dejligt. Det er de synes alligevel, at det var i orden at beholde den aggressive spredning. Åbenbart. Det synes jeg alligevel er lidt vildt. Ja. Nå, nu må jeg lige okay, teste noget. Okay, søvn har stadig ikke godt. Nej, jeg kan tænke godt over det. Det er måske lige det bedste. Men jeg missede et stort shield på grund af den her server her. Hvad fanden sker der? Nej. Det kunne da ligne dig. Jeg lægger en lille infantry herovre. Det kunne da ligne mig. Har okay. Du allerede sådan en? Ja, jeg har en skar. Det er køben mappet. Har jeg unbindet et eller andet? Det kunne ligne dig, Kenny. Hvis jeg bliver laser dem, så er det rigtig uheldigt. Den er på M. Der skal ingenting, når jeg trykker M. Jeg kan ikke trykke M. Hvis du tager den der struggle ene, så... Du har... Og du har mistet et HP. Hvorfor brænder det hele, Kønne? Så jeg kan død. Han har... Var den alene? Han har et 2080 Ti grafikkort. Yes, you can. Kan I kick it? Yes, you can. Det er så virkelig ting, jeg køber på mit map. Det er fedt, Kønne. Det er jeg ikke stor fan af. Kan du skal gå derover? Lol. Nej, du kan se det der. Okay. Ja, jeg kan se hvad vej det er, men jeg kan ikke se hvorhen det er markeret. Okay. Nok. Han smadrer cracked. Asset er da fint. Magi. Åh, der kommer en bil. Kom den 51. Victor Musker. Cracker den 100. Er de begge to op? Begge to cracked, ja. Cracker one. Okay, serveren. Ram 100 igen. Jeg cracker mig ikke. Men serveren har det ikke så godt. Okay, de er virkelig low. Det er så også. Jeg trækker mig bare. Jamen, det prøver, om det kan. Jeg ved ikke, hvor... Det lagger virkelig her. Jeg ramte den 100, jeg ved ikke, hvor mange gange. Men vi med. Jeg tror, de er selvfølgelig fisk. Selvfølgelig, det er det der. Jeg elsker den måde, du siger fisk på. Fisk! Du siger altid fisk. Du har sådan lavet en stemme om sådan. Fisk! De lander vel over i den blå, de andre gør, ikke? De lander i hvert fald ikke i nærheden også. Nej, der er en eller anden bag mig. Hvad fanden er han landet så sent bag mig? What? Ja, det er okay. Nok ham her. Der kommer hold mere. Der er mere end ja, de er ret mange her. Der er en lige ude bag dig. Ja, jeg skal bare lige prøve at komme lidt væk.
Og sejle hele vejen til Steam. Og så flyver vi ind. Det kan vi godt. Det er nogle mekaniske parts med. Det er jo praktisk lidt rankende. Det er ikke lige hvad jeg er vant til for dig, men det er jo alligevel 6 stykker der. Så kan vi jo bare køre over til Spire med den her. Sådan der. Nice. Okay, nå, der klarer en quest. Let's go. Shockwave grenade yourself while you are in the storm. Nice. Jeg ved om det tæller med en bue, det var jeg skal bruge en. Flurby kunne være et meget godt område at lande i, tror jeg. Der tror jeg bare næsten alle lander, tror du ikke? Jo, men tror du ikke også, vi er bedre end næsten alle? Okay, jo, vi tager Flurby, let's go. okay, tak. Den gav mig lige sidst til mekanikerpartimentet til en big pump. Jeg var inde i København en dag, og så i toget på vej hjem. Der er sådan et sted, hvor at der er en masse paller. Ja. Så var jeg lige ved at... Jeg var bare lige lidt for sent til det, men jeg var lige ved at tage en video til dig og sige... Okay, nu tester jeg. Is you biffs? Det må tælle i med buen. Det kan ikke passe af mig. Ja, okay, stærkt. Så kan du lige komme tilbage og shoppe mig ud. Det er en bil til dig her, det kan du tage. I lås begge to. God løb, Tom. Wow. Bare rolig nu, for jeg skal nok vente på dig. Wow. Jeg skal snakke med Miss Human her. Jeg ved ikke, om hun stiller en Rift. Rift! Nu får jeg komme her. Jeg er på vej, kønne jo. Okay. Du kan da shockwave over til mig, din lille... Det kan jeg da ikke, når jeg skal aktivere Riften ved hende her, jo. Nå, jeg troede, det var sådan... Men jeg troede, man fik en Rift. Nå. Wow. Kan man gå igennem? Jeg står i... Ellers, du kan bare tage afsted nu. Det går ind lidt, kan man... Lav lige en trap nu, okay? Der er nogen derude. Shockwave ved maiden. Det virker ikke! Hvorfor min masterplan virker ikke? De laver jo ingenting, det er dumt. Nuffy! Hvad lavede du, kunde? Han løb ind under de der koldfisk. Der skete ikke en skid. Så da jeg første ham. Så vælger de hoppe ned på ham, og så det er nok den range, det var bare nok til at skade mig de sidste liv, jeg havde. Det giver du lige tabt til din egen cuttlefish. Ja, det kan jeg forstår ikke, hvordan de virker. Til siden lader ikke sådan der. Hunt af bore, det betyder bare, at jeg skal nakke et vildsvin. Hvad? Hunt af bore, altså... Ja, yeah, det vil bare, ja, det vil bare nakke dem. Eller bare lidt bedst. Jeg tror, de lever efter mig, så. Hvad fanden laver han her? Der er en mand, der begiver mig. Han er begiver mig, bare lige. Hvad fanden laver du, mate? Hvorfor giver man sådan en der en APG? Yep, tak. Bra! Jamen, jeg har fundet maten, så. Nå, mig. Så dø han. Ellers så dør du. Nej. Ved du hvad? Jeg fisker videre. Hvor vil jeg så fisker? Ja, det er nok. I din bog har du vundet, hvis du fanger en fisk. Fisk til mig. Lige snipe dem, gør det lige. What? Men der kommer nogle andre ud til dig. Ja. Okay. Jeg har lige markeret ham. Og det går ved, at det ikke er med den, så. Der er mere end en. Dragget igen. Lige så to. Det var ikke markeren til ham, den anden. Han shaker ham, ja. Kønne, her er der mange fisk. Ja, rigtig mange. Jeg kan lige hånden bore. Jeg håndede en bord. Det er nær. Det ved jeg ikke, han er jo blevet nokt. Ja, det var, jeg tror, det var nær. Kæsestulle. Det må være tysk. Kæse, det betyder vestost. Det er virkelig vestulle, det betyder. Det betyder... Johnny. Ostedjørne. Okay. Jeg håber, der er en bot, der hedder Gartiskantis. Gartiskantis. Så lader jeg ham altså blive rest. Så prøver jeg at finde hans mate bare... Kom herover. Rest. Der er en bore der. Okay. Der var en vildsvin i busken. En vildsvin?
Yes. Hvor mange af dem skal du... Ja, bare, det var bare en. Når den kom bare efter mig. Så må jeg nødt til at gå ned igen. Eller den gjorde den ikke, men det havde den gjort, hvis jeg gik den vej, som det var, jeg tænkte mig at gå. Som det var, det var, ja, det var, hvad troede du var, det var. Ja. Var det det, du var, det var? Det var det, det ja, det var. Yes, da, ja. Ja. Jeg har også 6 nades. Åh, så kan vi... Øj, køn. Lad os lige være nade, bros. Det kommer an på, om jeg går ned og tager den her kist. Det må jeg godt, så gør vi, at vi gør nade, bros. Tak. Fully stacked diamond. Det er lige før. Der er kommet nogen efter mig her. Okay, jeg kommer en der også. Det er da ild til lortet. Prøv på det også. Okay, fedt. Du vil jo bare fiskekøn. Det er jo det, du vil. Fiske mig. Ingen fisk til dig. Kun fisk til mig. Ingen fisk til Allah. Allah er mig på, jeg er mig på fisk. Jeg stadig kun fundet en bue. Hvad fanden sker der? Til mig, jeg har ikke lige fundet nogen shotgun dog, man. Han blå af jer herovre. Jeg prøver lige at tage herud. Jeg er i gang med, jeg fisker lige lidt. Wow. Sådan er jeg. Må jeg ikke lige fange en fucking shotgun? Jeg har fundet en godt. Okay. Jeg tror, jeg spiser en dingeling fisk. Åh, oh, tak. Vil du lige stille mig? Nok. Tomato under mig, ellers der. Han er skadet 64, fordi han er jo cracked. Mm. Mere end et, der er mere end ja. Ja. Der er mere hold end en. Ja, der er nemlig. Jamen, ah, det var sådan en nipspiller ham den ene. Kom du nok? Nej, det var nip. Nip, dip, dip. Nip, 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 nip. Altså, hvorfor er det, jeg bare bliver læst? Bare gik væk, hvis det er. Ja. Skal lige spise en flok. Back to bees. Yes. Fish is good. Fisk er venner, ikke mad. Og selvom du spiser dem rimelig meget. Det er faktisk... Hold kæft! Det er rent nok. Hvad hedder det? De er irriterende, de kokosnødderne, der falder ned, fordi de ruller helt vildt meget. Ja. Så klarer jeg stedet dit. Ja. Smider 6 stinkfish. Ja, jeg gør det. Jeg smider dem lige ind et sted, hvor jeg tror, vi måske kan komme til at finde nogen. Åh, rigtig. Og du kaster dem det samme sted. Jamen, men... Jeg kastede dem jo ind, fordi jeg troede, at jeg kunne holde dem der, så. Åh, oh, you stupid. Meget gerne i kamp, hva'? Ja, prøv bare at komme over på nogle mats, men okay. Jeg har jo ingen, virkelig ingen mats. Så blev du sgu sendt til oktoberfest, hva'? Hvor kælder ham, jeg er nær? Jamen, det er det. Vi ved virkelig mange squares i dag. Min shotgun skader bare ingenting, og jeg har ikke så mange mats, det er lidt sjovt. Det kan mini sove på. Jeg kan ikke lide matchene. Gør det her. Det kan du godt tage. One pump is all it takes. Fall in love with me. Can kill him, yes. Der er nogle switch i møder. Hey. Han har en SMG, som han bruger meget gerne, hvis han ikke... Åh! Oh! Kæft, han prøvede oh, alt for meget. Fucking eldance. Jeg blev markeret. Jeg tror, der er nogen, der har en vendetta-fisk, det. Jeg har nået lige at spise mit skjold på. Ja. Man får ikke rigtig pause i det her. Den her ramte 54. Fuck, man får ikke en pause. Det gør han så nu. Raptor eller med. What the fuck?
Der røg dit kort nok, kønne. Ja, det er okay. Shockwave boon er god. Men hvis man kan have 6 shockwaves i stedet for en shockwave boon, så er det lige for, at jeg hellere vil have det. What oh, what? Fuck! Hvad? Åh, der rammer en arm. Er der ikke nogen, de har skudt, der gider ramme? Jeg ved det ikke. Så skudder jeg flere nu. Ja. Eat. Ja, jeg skal bare få dem til at være over mod hinanden. Så når ham her er han. Jeg håber, det er ham, der lagde mand fra før, du er imod. Ja, ja, han er fandme en gamer. Jamen, det er det. Hvad skulle de... Det er ham. Det er lagmanden. Hvordan overlevede han? Jeg tror, var det ikke ham? Hvis det er. Jo, jeg tror, det er. Du skal... Jo, det er ham. ikke skyde ham. Ikke skyde ham. Ham har du, ham der. I noget, hvis, er ham den anden, I skal nakke. Lagmanden, han er ikke en gamer. Jeg ved ikke, hvordan det er, jeg tror, der overlever det der. Men... Stik ham. Det er lagmanden. Det er dig med lagmanden. Tag med the Battle of the Giants, det her. Ej, så fucking fik jeg for langt. Ham kan du godt. Ikke gav du. Det får du ikke lov til at poppe med, kan jeg tage dig. Åh, nej. Der er stadig en APG. Du skal shockwave ham ud derfra. Ja. Jeg ikke peak for meget. Ja, sådan der. Jo. Nej! Nej! Ej, han var virkelig dårlig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde, hvordan taber den der. Oh my god. Jamen, det eneste, du ikke skulle kunne, det var at begynde at boombo af ham. Og det tænker du, det er en rigtig god idé. Så det var no brain. Og jeg kan godt lide det, jeg tog der tilbage. Så sagde den battle of the bots der. Skal være 7 sekunder inden for 7 meter af en kylling, der flygter fra mig. den klarer du uden at prøve. Ja. Et kys af alt det tager. Har du fanget en skar? Nej, ikke endnu. Kønne vappe har. Oh, som du kan. Har du fanget en skar til mig? Bum, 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 bum. Det har jeg ikke. Okay, og de er ikke for ind i range. Okay, så er den jo lort. Han er cracked, Lara Croft. Du kan ikke bygge det her, det kan man ikke lide. Jeg kender det godt. Okay, hun er legit 1 HP. Han ramte 24 hvid 4 gange. Han er cracked. Han tager de begge to low. Headshotter. Nok. Nice. Og der er Lara. Where the fuck is Lara? Han er en grøn infantry, og den skader. Den skader 76 i hovedet. Ja, det, altså, de er virkelig strong, så selvom de ikke er de helt store der, så gør de altså stadig ondt. Det er bare lige det med, at de har 2 skud mindre, der er lidt det her. Der er en, der er number one med mig, med en jellyfish, eller en cuttlefish, men han har ikke noget navn. Eller han, hun, den har ikke noget navn. Fordi dem, de har shotgun til at fange hele tiden. Ja. Jamen, den kan ikke. Jeg ikke. Kønne! Ja, jeg løber. Ja, der er 2 jo. Jeg løber. Kønne! Jeg løber bare ikke tilbage. Jeg kaster dem jo. Jeg løber bare ikke tilbage. 75. De sad 75 meter væk. Det. Nej. Kønne, jeg kaster dem efter dig igen. Stop! Kønne! Jamen, så... Hun er sgu tur. Kønne! Hun skyder efter mig. Jeg har du så lavet de kokos ned? Men jeg er ikke blevet ramt. Fan. Ah, okay. Jeg er aldrig blevet ramt af sådan en der. Nej, det er rigtigt. Kønne! Ja? Jeg har kokos ned med. For helvede, så giv mig de fucking kokos ned. Tak. Jeg så spiser dem så hurtigt, sådan jeg er på 99. Let's go. Jeg er på 99. Og jeg klarede lige en quest med Stormfaces. Så nu skal jeg lige have fundet en kylling, Nuffy. Nogen der skyder for mig inden fra Jeg hjælper. Han rammer mig ind i... What the fuck? Der er vist nogen, der vil ønske, han havde det store skjold. Han rammer det en gang, 2 gange. Jeg kan godt få noget liv her, det er ikke det, men... Den anden er også omkring mig. Kunne ikke dø. Jeg rammer bare ingenting, men han har stadig skjold. Ja, men jeg kommer op. Jeg bliver ved med at gøre det der. Jeg roterede min stær. Det er lige det, jeg kunne du en stjerne hos mig? Tak. Nice. Kønne, jeg er din helt. Jeg kan være din hero, baby. Be my hero. Oh, skal lige. Der er en mechanical boo inde i en af bygningerne. Ja. Yeah. Har du på den, Johnny G? Ja, hvis jeg bare nogle kalder. Er det mig, du vil skrige? Nej. Nå, kønne. Ja, det er det. Så gør meningen med. Jeg kunne selv høre det engang. Okay. E-hop! Flee hop! Crack. 27, stærk nok. Okay, han er lort. Han er på fuld liv i mellemtiden dog.
Det kunne gå rigtig galt. Så skal vi ikke tænke på det. Det må være 10 pils til det. Den bare lige registrerer spil. Kom så. Tak. Så skal vi bare få en cooling. Ej, cooling! Flygt fra mig! Let's go! Jeg tager den. Nej, don't. Nu er det fint. Jeg snakker ud 7 sekunder nu. Sådan, du må godt nakke den. Tak for din hjælp. Nu vil jeg ikke nakke den. Wow, du kan spise den. Kule. Går I med stink nu? Måske også voldsomt begynde at peak der. Du ikke han havde en big pump på mig. Skal jeg tage noget til dig? Jamen, jeg kommer bare ned og looter. Okay. Kan du komme ned til mig? Nej, kan jeg ikke. Hvorfor er det... Altså, hver eneste game, det er sweat. Altså, hvorfor er det så mange af dem? Det er jo ikke skill-based matchmaking. De er jo meget bedre end os alle sammen. Ja, jeg forstår ikke helt. Der er sådan, så lander den nede, og så giver den bare en insta. Der ligger to shockwaves her. Gør den det igen. Okay. Oh my, det var ikke lige det der vilde. Ah, men altså, du havde... Wow. Der er intet så skønt. Så er mit woofer lige for år. Det er faktisk koldt med pisse irriterende. Woofer? Ja, det kan det også godt være. Ja, for det er ikke engang løgn, men altså... Det er en god sang. I vil gerne ind til mig og sige hej. Er de også dygtige til at komme til mig? Der er ikke meget nok damage. Det var lidt mere damage. Men nu. Så var de nok bare op. Ah, dang it. I fik sgu ellers okay med damage ind der, men ja. Ja, 20 HP. Ja, men det er så kun 100. Det er ikke vores dag. Nope. Og nu er der en bjørn, der fortæller mig, hvordan jeg skal prevent V-Box games. Jamen, den kommer sgu frem hele tiden. Wait, jeg har unlocket ting her. Hvad har jeg unlocket? Jeg har unlocket styles. Fancy. Jamen, yeah. Hver gang jeg kan se dig lave det, at din hånd går bag røven, så ved jeg bare, at der kommer en sådan ost om.